rummet. Gør op med en tid, der snart er forstummet. Dine muskler bliver slidt, det er noget skidt. Kuverter og porto, det skal bort nu. Det koster minimalt at tænke digitalt. Det koster minimalt at tænke digitalt. Det rykker når du trykker. Rykker når du trykker. Send, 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 send. De rykker når du trykker. Rykker når du trykker. Send, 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 send. Det koster minimalt at tænke digitalt. Det koster minimalt at tænke digitalt. Slå dig ned på kontoret med din kaffekop. Til kuverter og porto siger du stop, stop, stop. Spar dine ben, de bliver hurtigt slidt op. Tag et opgør med posten og hvil så din krop. For det koster minimalt at tænke digitalt. Koster minimalt at tænke digitalt. For det koster minimalt at tænke digitalt. Koster minimalt at tænke digitalt.